Hej. Vi er i Aarhus på vej ind i Cyberhus, et online klubhus for børn og unge. Cyberhus tilbyder online rådgivning om alle emner, stort og småt, og offline hjælp om livet online. Du finder os online, men her bor vi in real life. Hej. Jeg hedder Erl, og jeg er koordinator i Cyberhus i rådgivningen. Og det er her, vi sidder og arbejder. Hej, jeg hedder Benjamin. Jeg er koordinator på det kreative team i Cyberhus. Det er også, som holder maskineriet under Cyberhus kørende. Udover det, så har vi praktikanter og frivillige, der kommer og hjælper os med at skrive koder og lave grafik. Jeg hedder Christian, jeg står for forskellige udviklingsprojekter her i Cyberhus, og så er jeg en del af cyberskoleteamet. Det vil sige, at jeg tager ud til nogle elever og snakker digital mobning. Bruge nogle mobiltelefoner til det, og så tager vi nogle forældreaftener og snakker om, hvordan livet er på nettet i børne- og ungehøjde. Mit navn er Niklas, jeg er 15 år gammel og en af de frivillige udviklere her på Cyberhus. Jeg er i øjeblikket i gang med at udvikle en Android-app, som vil blive udgivet på Android-markedet meget snart. Hej,